Søren Pedersen, der er kommet en ny retning i TFC. Kan du ikke lige forklare om, hvad det egentlig er, der er blevet ændret? Til at starte med, så forsøger vi jo virkelig at lægge lag på vores arbejde med de unge og få dem integreret. Vi har rigtig mange lokale spillere integreret i både vores damesenior-trup og vores herresenior-trup. Og det er noget af det, som vi gerne i fremtiden også vil forsøge at udvikle, sådan at den procentdel af lokale spillere, som går igennem divisionsniveau-rækkerne i ungdom, også kan integreres på vores første hold. Og så er der jo altså kommet en ny struktur også. Hvad går den ud på? Jamen, vi har fået kigget ind i økonomien, og vi har fået arbejdet rigtig hårdt med de ting, der ligger i hverdagen. Og det betyder også, at vi har lavet en ny ejerstruktur i det, hvor at aktiemajoriteten ligger i vores amatørafdeling, som ejer eliteselskabet. Den vej, så har valgt at gå med ny ejerstruktur. Er det godt for Thisted FC? Jeg tror, det bliver rigtig godt for Thisted FC, både på den korte og på den lange bane. Det handler om, at vi kommer tilbage til den sunde kerneværdi, der ligger i foreningslivet, og får integreret det ind i vores elitesatsninger, sådan at der ikke er et ben af virksomheden, der kan stå uden den anden.